Pink Panther. Skurkene! Dam dam. Bond! James Bond! Fucking 10 minutter, det kan tage. Nu skal vi tage nogle pinlige billeder. Jesus, what happened? Det er TV-avisen God Aften. Vi rapporterer ned fra Båndmarken og skal til at lave et interview med en, der har nogle meget gode billeder til os. Og vi hører, at du har fået nogle billeder. Ja, det har jeg. Det er James Bond, der spiser en sten. Der er 2 billeder. Ret usædvanligt, at han ikke engang kan spise en sandwich. Og det var så slut for TV-avisen God Aften. Det er mig. Skurkene! Og lærling. Det var den forkerte melodi! Jeg er kommet med i banden, jeg er så glad i dag. Jeg tror, du får ud af, at jeg har taget dine billeder. Satan. Det er altså ondt, når der billeder så stramt. Så lad det være her. Scheisse. Det er James Bond fjende! Shit! Ha, hvor en dårlig til at knuder. Du er tæt på. Lærling, er du okay? Ja, jeg er helt okay. Super. Vi kommer nu. Nej, vent. Vi højde stræk. Ej, for satan. Er du sindssygt, der er lagt ned der? Ja. Hvad er der sket? Hvordan er han klaret den, eller? Jeg tror, han er død. Ikke god timing!
Jeg tror ikke, hun så mig. Hey, du der! Hvorfor er James Bond her ikke? Jeg tror, han er syg. Jeg var nede med rundstykker ved ham i morges, men han åbnede ikke, da jeg ringede på. Nå, men ring til mig, hvis nu han kommer. Okay, hej. Hey, det er James Bond fjende! Hey, han kommer altså igen. Nej, Lad være med at ramme det dør. Er du okay? Nej! Okay, så klarer du dig vel. Kom. hey, hov, der er langt ned. Vi overvinder vores frygt. Kom, hop. Okay. Det var sjovt! Det var et hårdt fald. Hey, har du set James Bond? Ja, han er lige der. Ups. Okay, du har naturligvis brug for min hjælp til at fange de skurke. Men jeg hedder dig. Okay, men vi laver en kombo. Ja, jeg hjælper dig med at fange skurke, og du giver mig en autograf. Deal? Og så vil jeg aldrig se dig igen. Okay, det er en deal. Godt. Vi mangler altså en. Du tager ham. Så kan han lære. Kom så. Så går vi. Selvom den Pinke Panda startede som en lille uskyldig pige, er hun nu blevet til den sygeste gangster!